Hej os alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en Five Nights at Freddy's video. Jeg har læst lidt om det, eller ikke læst, jo jeg har faktisk også læst lidt, men jeg har set videoer med det og sådan noget med, hvordan deres AI skulle virke. Ventilation, hvis den går ned, så kan man godt få nogle syn, som gør, at, at der kommer nogle andre end den ene bamse, som, som vi har set indtil videre. Så de andre, de er på en eller anden måde døde. Og vi har jo set i det der minigame der, der er imellem nætterne, at de dør efterhånden langsomt af, af den der lille guy der. Så ja, hvordan må det komme til at gå? Vi er på nat 3. Og han står der. Så nu skal vi egentlig bare stå og stirre på ham. Det her, det har jeg lært. Hvis han så går væk nu, så kan man så lokke ham tilbage med den her lyd her. Så nu skulle han meget gerne komme tilbage. Og det gør han ikke. Okay, det hele det kører bare. Så lidt har jeg da lært siden sidste video. Hvem er det der? Jeg tror det er cupcaken. Nu er der en her. Shit, der har vi den. Okay, så vi skal låse den her. Lås den. Den må ikke kravle videre. Godt. Nu er den låst. Så den kan ikke komme ned til os derfra. Hvilket er en god ting. Jeg skal nok lige finde ham. Jeg ved ikke, om man kan åbne en vent igen. What? Ventilation? Hvad? Så kommer der... Jeg tror, det var et af de der syn der, fordi at... Balloon Boy skulle meget gerne være død. Han er der igen. Ej, jeg nåede at se ham, men jeg har allerede sealet den der vent der. Så det skulle meget gerne være fint. Sådan er den er god igen. Goodie. Nej. Okay, det man kan gøre nu, det er at man går herind. Han kommer løbende herover på et tidspunkt. Man går herind, og så siger play audio. Ja, så går han væk derfra. Så løber han nemlig væk, når man, så går han over til lyden. Det der, det er... Det var en af de der syn der igen. Med ventilationen, tror jeg nok. Hold kæft, så fik jeg et chok. Som sagt, det er meget mere hyggeligt end, end etteren og toeren. Og nu skulle han meget gerne være gået herover. Ja, han står der. Video ever. Shit. Det er ikke godt. Vi ved ikke, hvor han er henne, og og videoen de er nede. Nå. Vi klarede den. Yay. 6 a.m. Yes. Okay. Vi tager Nej, så kommer der et minigame. Hvem er det, der dør nu? Jeg har lidt på fornemmelse, at det er Chicas tur. Ja. Det er Chica. Chica. Og hun har den der muffin der. Der ligger mine venner bare. Hey, vil I have noget muffin? Næh, fordi nu skal jeg op og give min bedste ven muffins. Vil du have en muffin? Nå. Godt, vi ikke har set den komme. Okay, vi er inde i nat 4. Og vi skal, jeg ved ikke... Ventilation error, seriøst? Der. What? What? Nej. Please. What? What the fuck? Ventilation og så alt muligt. Nej. Hvad skal... Det her, det er jo sindssygt. Den der, den vidste jeg ikke engang fandtes. Shit, man. Det må være noget med det der ventilation der, som... Og han er tilbage der. Okay, den er heldigvis sealed. Sealed. Holy fuck. Hvor kravler han nu hen? Kan man unseal dem? Video error nu. Ej, man kan kun seal dem. Vi må lige fikse kamera. Jeg kan ikke se det. Det er simpelthen alt. Det er hver gang. Hver gang man ser dem der, så er der et eller andet, der går i stykker. Det er altid ventilation eller sådan noget. Plus nogle af de andre nogle gange. Men det er for det meste ventilation, som går i stykker. Plus så ser man
Uden for vinduet. Nej. Jeg kan ikke se, hvor han er henne. Jo. Nej. Video ever. Fuck man. Play sound lige der. Hvad var det, der var i stykker? Det er video, der er i stykker. Please. Fuck. Klokken er 5. Hvis han lige kan lade være med at komme ind. Error. Kom nu. Kom nu. Ja! Nat nummer 4 klaret. Vi klarede den. Det gjorde vi da. Det gjorde vi da. Hvem er det egentlig nu? Alle tre er døde. Det må næsten være ballonbåndet. Nej. Det er Foxy. Ja, vi skal vel bare op og dø igen, som sædvanligt. Som sædvanligt. Og... tag mig. Kom ned og tag mig. Ja, der er døde Foxy også, så... så det... Ja. Blink du bare. Kom så, hurtigt. Ventilation, den kan vente lidt. Nu er han væk. Kom tilbage. Er han tilbage? Hang tilbage, vi kan ikke se det. Video error. Alt er bare i stykker lige nu. Og det bliver sort. Nej. No. Åh. Gik op ad igen. Okay, kom så. Der skete ikke noget, vel? Nej. Okay, godt. Men han er væk. Nej. Nej, det her det har vi ikke tid til. Det her det har vi ikke tid til. Ventilation, kom nu hurtigt. Kom nu. Exit. Der har vi dig. Okay. Åh, han er væk. Det så jeg slet ikke. Jeg så slet ikke, han gik. Og han kommer ikke tilbage. Han kravler rundt herop. Der. Hvor er han henne? Video error. Please, nej. Nej, kom nu hurtigt. Play sound. Nej, han kom løbende. Vi skal lave til... vi dør. Vi er så færdige. Og så giver ham der også et chok lige om lidt. Og så falder han ned nu. Han falder ikke ned. Så får vi ikke chokket. Han er der. Kan man gøre det her? Det tror jeg godt lige, man kan. Hurtigt. Play audio. Please. Virkede det? Ja, det virkede. Han er der. Så skal vi bare lige have ham herop. Play audio. Audio error. Fuck, man. Jeg synes da ellers lige, vi har taget den. Okay, kom nu. Kom nu, klokken er 4. Fuck. Ja. Den gik ikke. Okay, skal vi få ham herop? Nej, det skal vi ikke. Nej, hvem var det? Var det ham? Men hvor blev han af efter det? Han stod bagved os. Han stod også bagved. Klokken er 2. Are you serious? Vi bliver nødt til sådan at gå ind her. Det kan vi ikke. Hov. Nej. Jeg er så syner. Nej, hvad? Han løb lige forbi. Sådan. Jeg tror ikke, jeg gik til venstre nu. Så nakker han også. Han nakker også nu. Ja. Really? Hvordan kan han det? Han var jo ikke engang tæt på. Eller, det ved vi jo faktisk ikke helt. Vælt. Kom. Ja tak. Og så jumpscare. Ja, vi kan bare forudsige dem. Det er jo perfekt, så bliver man da også mega skræmt. Det gør man da. Det er jo sådan, det fungerer. What?
Okay, kom så. Kom så med jer. Hvis I tør. Åh, du står der. Okay, vi skal bare lade være med at kigge på ham. Never mind. Der kommer den der. Så kommer den der. Selvfølgelig gør den det. Det giver jo mening, det hele. Not. Og så kom... Vi har lige puttet den op. Please, guys. Kan I ikke lige prøve at slappe en lille smule af? Please. Please. Exit. Ja, tak. Ingen der? Ingen der. Okay, du står der. Ja, yeah, jeg styrer på det. Åh, mand. Mand. Kan han ikke bare gå sin vej? Fuck, mand. Fuck. Hvordan? Jeg forstår det ikke. Vi er så døde igen. Jeg kan virkelig ikke klare nat 5. Jeg kan virkelig ikke klare den. Kom nu. Lidt hurtigt. Vi er nødt til at få ham derind igen. Nej, det virkede ikke. Det virkede ikke. Vi kan ikke klare nat 5. Det kan vi ikke. Vi kan ikke klare nat 5. Men jeg lover, at jeg skal nok klare nat 5 på video. Og så må jeg forberede en nat 5 video, hvor jeg klarer den på en eller anden måde. Jeg skal klare den. Så giv den her video et like, hvis I godt kunne lide den. Og hvis jeg skal lave en, hvor jeg klarer nat 5. Fordi at det er faktisk værre, end jeg havde troet. Så giv videoen en like, og så ser vi, om der kommer en episode 3 af det her, hvor jeg klarer det. Så ja, tak fordi I så med. Kan I have det godt alle sammen. Hej hej.